Jeg savner min far en hel del. Og så savner jeg nogle af vennerne hjemmefra. Ja, det gør jeg også. Samuel, hallo, du skal vågne. Ja. De er her nu. 5 minutter. Vi skal filme nu. Hej, jeg hedder Samuel, og jeg spiller Hugo i klassen. Og jeg hedder Carla og spiller Agnes i klassen. Vi har boet sammen næsten hele sommeren for at filme klassen, og det har været mega fedt. Ja, og i dag der skal vi faktisk holde en afskedsfest for alle de andre fra klassen. Men inden så skal I lige se, hvad det er, vi laver, når vi ikke filmer. Det fedeste ved at have Samuel med herover, det er, at vi kan jo replikker sammen. Der er også bare mange ting, man skal kunne klare. Øve manus, når man kommer hjem, og så i seng, og så op klokken meget tidligt. Det er mega pinligt. Jeg har haft nogle svære episoder, hvor jeg ikke har vidst, hvad jeg skulle gøre. Så jeg har gået hen til Carla, og så har hun gjort mig glad, og så har jeg kommet videre. Det er lidt som om, at vi godt kan være søskende på en måde, fordi vi kan godt finde på at drille hinanden og sådan noget. Jeg regner med, at du kommer i først. Nej, jeg tror ikke, jeg skubber dig ikke først. Jo, du ryger i først. Jeg savner min far en hel del. Og så savner jeg nogle af vennerne hjemmefra. Ja, det gør jeg også. Fordi sidste sommer, der var jeg bare hjemme i Jylland hele tiden. Hvor jeg så var sammen med mine veninder hver dag. Og det har jeg jo så ikke været den her sommer. Og jeg har ikke rigtig kunne sige, hvorfor. Jeg skal ikke lige fortælle det. Carla, hun hopper først. Jeg skubber ind. Er du klar, Carla? Ej, hvad vil jeg blive? Det Prøv at tænke på, at vi har kendt hinanden i 3 år. Og så er det først efter, vi er kommet med i klassen, at vi begynder at snakke sammen sådan meget. Nej. Nej, nej! Der var også det der med, at vi skulle holde den her fest, så måske I kunne hjælpe lidt. Nej, har I købt chips? Skal vi holde os? Skal vi bare tage dem og sønne dem væk? Jeg håber, I synes, det var sjovt at se, hvad vi laver, når vi ikke optager klassen. Og hvis I vil se mere til os og de andre klassen, så skal I trykke lige her. Hej hej!